Jeg er ikke noget med, at du står op om natten og så øh, øh, tager noget at drikke sådan, øh, på et bestemt tidspunkt? Eller? Hvad? Hvordan er det? Jeg, jeg har ikke lige stået på din døgnrytme, men... Nå, det virker du... da ellers. Klart sådan. Nå, men, jamen, undskyld, men det er du, noget, var du har fortalt. Utrolig stor. Ja, jamen jeg sover i to, to omgange, to omgang. Ja. Ligesom den gamle almue. Ja, og så står du op for at drikke. Og så går du i seng. Det, altså, det kan der være, ja, inden jeg går i seng og lægger mig, laver to dry martinis, og så drikker jeg den ene, inden jeg sover, og så når jeg står op om natten, så drikker jeg den anden, så står den klar. Mm. Ryger en spøj. Midt om natten. Du kommer ikke ud af en god drøm, så er sådan... Det... Jeg synes, det, var tit, det er tit der... God drøm, jeg drømte, jeg, jeg blev voldtaget af Nasser Kader. Ah? Ja, hvis du skulle spørge, hvad jeg drømte. Har du drømt det? Det drømte jeg i nat. Nå, jeg ved, hvad det betyder. Ja, det betyder vel, at Nasser er, er fuldt af løgn. Nej. Men jeg siger bare, hvorfor fanden skal man gå og blande sig i, hvem folk bolder med? Kan, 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 det ikke være folks egen sag? Jamen, det er ikke, hvis jeg altså, siger, jeg har drømt igen en nat, og jeg blev voldtaget af Nasser Nå. No. Det er helt utroligt. Hvordan, hvordan er det? Er det ubehageligt, eller er det sådan noget, du går med på? Eller? er det en del af en, en sexlej? Han inviterer, sex han inviterer mig med hjem. Ja. I sin bolig. Og så og, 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 og så han siger at det er vigtigt, at det skal være hjemme hos ham, fordi så kan han være uden pt vagter Det er meget detaljeret drøm. Mm -hmm. Og så... Hvordan bor han? ]�ahhh. Altså, man kan godt se, at han prøver at være vestlig. Mm -hmm. Kender du det? Så han bor i en kirke, eller hvad? Nej, altså, men du ved, blanke overflade og samtale køkken og... No, sådan typisk... Øh... An man kan se, at det er... Dansk design, analystisk, Arne Jacobsen... Stelton og... Okay. En jule Ja. En jewel kaffe Ja. Meget detaljeret, du har. Men... Så har han lavet middag til mig og siger, nu skal vi spise syrisk mad. Og vi spiser tabulae og alle de her lækkerier dernede fra... Baklava, for eksempel. Ja. Og... Ja, så går det slag i slag, og så... Så drikker vi te. Ja. Sidder jeg på gulvet? Og så siger han, jeg skal vise dig noget pludselig. Ja. Og så tager han mig med ind på soveværelset. For at vise mig rundt i huset, altså. Til mig, at jeg siger, jeg skal ikke, jeg behøver ikke behov for at sige, jeg skal lige se noget herinde. Ja. Og så lukker han døren. Og så åbner han sine bukser. Og tvinger mig over i sengen. Nå. Så vågner jeg. altså så laver du så en... Øh, er der sådan noget øh, hashtag me over det, eller hvad hvad, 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 tænker du? Ja, ja, ja. Det kan godt være, det er det. Jeg satte Mit univers. Så satte sig bevidsthed. de ja. taler om det ene og det andet. Og hvad er et overgreb, og hvad er ikke et overgreb? Mm. -hmm. Jeg taler meget om, at jeg har brug for hans hjælp. Jeg skal ud af mit voldelige parforhold. Men du har da ikke noget øh, voldeligt parforhold? Og ud af min religion, og så videre, og så videre. Det er som meget, man taler til mig, så meget, han har sat en pige. Han er en som han, har, pige. han har heddet med hjem, byder på syrisk meget. og prøver på at hjælpe, og så lukker han døren lige pludselig, og så en, to, tre, smut, så ligger man der, under der og Nasser, og så siger, siger tak for hjælpen med sit underliv. Det værste, det er de tæt i øjne. Mm. Ja. jeg borer ind i mig, når jeg vågner. Ja, så han kigger på dig, mens det, det, det sker. Altså, det er, forfaret, altså altså det er forfra. Altså, han, du ansigt, kan ikke... Du, vil. du vil jo kunne give... Altså, du vil jo kunne give Nasser Kader og binde for øjnene, men til en stik, jeg Altså, jo, altså de, de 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 sidder så tæt de mm. i øjnene. Det er et tegn på en af. Er du klar over det? Nej, mm. nej. Mm. Nej, men det er de stamme samfund. De stamme samfund, de har jo... Altså, de går jo seng med fedt og kusiner og alt det her. Igennem hundrede viser. år. så mm. Så øjnene, de bare rykker tættere og sammen. Ja, selvfølgelig, mental mentalkapaciteten jo også daler voldsomt. Altså, mm. det kunne være, hvis det ikke havde, han ikke var produktet af så mange hundrede års indhavn, at han måske ville kunne skrive en sætning mm. selv, uden at sælge den for en eller anden, ikke? Gud, jeg har stadig min bolleang ja. på! Ja, det er det, jeg lige sidder og tænker på. Men det var bare en drøm? Ja, ja, det var bare en drøm. Åh, okay, ja. Men lad os da endelig tage nogle nyheder. <tryk> ja.